Ja, her har vi så fangsten fra i går aftes. Et meget flot eksemplar af jordkrabsen. Og så hvis I kigger nøje foran på benene, så kan I se, at den har nogle utrolig store graveben. Og kigger man bagpå, så kan man se, at den har nogle små dækvinger. Og inde under de små dækvinger, der ligger dens flyvevinger. Så jordkrabsen kan så godt flyve. Og man skulle ikke tro det, men jordkrabsen, det er altså i familie med græshopperne. Et meget spøjs lille dyr. Og provokerer man dyret nok, så kan det sprøjte en ildelukkende væske ud igennem bagkroppen. Og jeg ved ikke, om jeg kan få den til det, jeg kan godt lige prøve. Kan se. Se. Nå, der havde jeg ikke så meget tis ind i sig. Men nu synes jeg bare, vi skal lade den slippe, så den kan komme ud og finde sig en mage. Det er et flot eksemplar af en han. Og vi fangte den her lige uden for vores bus i går aftes.